Det er det der. Fuck, det er bare så fedt. Hvad så, Talle? Jeg tror, du skal skrue lidt op for luftskruen, og så lidt ned for tomgangen. Talle, kilder det også i din tidskone? Gør det i aften! Nej, de skal Det er lige til YouTube og Facebook. Hvad fanden det for en melder? Kæft, det er en syg ged. Du er syg, jo. Kan jeg lidt for rask bare? Hvad siger du? Hvad jeg skal lige have mikrofonen lidt tættere på. Vi skal have lyden med. Det er så fedt! Ja, det sagde hun også i går. Det sker det.